Okay. Ja, så I kommer bare op på den ene scene, og så må I bare fordele jer. Den filmer, så det er fint. Det er bare at gå op på den. Og I skal ikke kigge på kameraet. Thomas, må gerne rejse der. Nå. Prøv sådan stå og hoppe lidt sådan lige stille og roligt. Det er roligt, det går ikke selvstændigt. Okay, så kommer du ned igen. Det er lidt, man laver hul på en hopklud, og skal hoppe. Den er bukket. Kan du ikke lige vente til sidst? Skal jeg stå midt på? Nej. Helt over ben. Okay, prøv at hoppe lige så stille og roligt. Okay, det er fint. Det bliver godt i efter. Ja. Det var godt. Hvordan er Jan? Hvorfor